Prespas pokalsejr over Dalum fra Danmarksserien. Og den overraskelse, ja, den har simpelthen ikke været den eneste Prespa har stået for i Sio-koppen. Også Vandløse fra 2. division blev sendt ud i mørket. Nu er Lilleputten Prespa på jagt efter en superskalp i næste pokalrunde, hvor modstanderen er mægtige OB. Vi har set nærmere på den lidt specielle multikulturelle Serie 1 fodboldklub, en klub med langt mere end blot sportslige værdier og med en splittet rodløs tilværelse. 2 gange om ugen træner de her på Ryparkens anlæg. Efter træningen tager de turen til Nørrebro for at mødes i klubhuset. Men når der skal spilles kamp, så må Prespa tage helt til Husum, for det er her holdet har hjemmebane. Jeg synes egentlig er lidt frustrerende, ikke? Altså det har været Prespas problem i hele dens eksistens, må man nok sige. Men for Prespa bliver det vigtigste klubben og klubånden. For mange af de 370 medlemmer kommer dagligt i klubben for at spille kort, tage et parti skak og lytte til lidt hjemligt folkemusik. Og én ting er sikkert. Når Prespas fodboldhelde spiller kamp, så er der stort fremmøde i klubben både før og efter kampen. Der er vores tilskuere, ikke? De er simpelthen bare fantastiske. De går også så vildt meget op i det, ikke? Når vi vinder, så er der nogle af dem, der står og græder. Det er virkelig fantastisk, ikke? Man går ud på banen for at vinde for sin egen skyld, ikke? Og så for holdet, ikke? Men nogle gange man så hører tilskuerne stå og juble, så må man kun vinde på grund af dem, fordi de skal have den glæde der. Prespas tophold er et sammensat hold, godt blandet af 8 makedonere, 2 tyrkere, en finne, en kroat, en bosnier og 2 danskere. Men tonen på holdet er rimelig afslappet, også når det gælder fodboldspillet. Vi træner ikke så meget eller noget, men det er mere kammeratskab og hyggen. Det er et godt kammeratskab. Kondition har vi ikke, men vi er gode boldspillere teknisk og sådan noget. Altså, det er nok fordi vi får de andre til at løbe lidt mere end os, og så scorer vi på de chancer, vi har. Og chancer var der nok af i onsdagens kamp mod Dalum, som Prespa vandt 8-6 efter 2 flotte redninger af målmanden Elvis i strafsparkkonkurrencen. Netop derfor var forventningerne til Elvis Vučković store, da han i dag mødte op på hjemmebane i Husum for endnu en gang at forsøge at holde målet rent hos Prespa i dagens opgør mod gæsterne fra Husum. Og selvom Elvis havde flere gode redninger, var det ikke just topform, der blev vist i den multikulturelle klub i dagens kamp. Her får Husum straffespark, og Elvis kaster sig forgæves til den rigtige side. Det var i det hele taget ikke rigtig Prespas dag. Mens publikum trofast svingede med flaget og opmuntrede spillerne på bedste vis, så var der tydelige tegn på godt med bly i benene efter den lange kamp mod Dalum. Husum vandt kampen i dag 4-0 over Prespa, men klubbens formand er positiv og glæder sig til kampen mod OB om en måned. Hvis vi skal tage, så er det bedre at tage den kamp end at tage den 9. november. Ja, Prespa, der altså skal møde Superliga-klubben OB. Kun én gang